Hej alle sammen, og velkommen til vores First Ask Us video. Vi har nogle spørgsmål, vi skal have besvaret her i løbet af, den her video. Så vi starter bare fra en ende af. Og det første er fra Camilla Petra Jensen, og hun spørger, hvad vi synes om hende. Altså, jeg har ikke mødt hende personligt, men jeg har skrevet med hende over Facebook nogle gange, og jeg synes, hun virker rigtig flink, og så ved hun rider, det var også en af mine interesser, så det er fint. Jeg kender hende en lille smule, hun er flink nok. Fin veninde. Ego-triver. Ja. Så spørger Sofie Olsen, hvor vi mødte hinanden. Det gjorde vi på Spejdernes Lejr 2012. En stor spejderlejr. Og så spørger hun også, hvor længe vi har været sammen. Vi har været sammen i næsten 11 måneder, fordi vi har mødtes her den 28. som 8 dage, vi var sammen i 11 måneder. Yes. Så skal vi nævne 3 gode og 3 dårlige ting med hinanden. Du starter. Nej, du starter. Du starter. 3 dårlige ting med Sandra, det er 1. Hun er hys af helvedes til. Hun kan i hvert fald godt være det. 2. Hun er ikke så taknemmelig. Hvis man giver hende noget, så er sådan, nå ja, selvfølgelig får jeg da det. Agtigt. Og 3. Hurtigt, Jørgen, så er det noget drikke til. Egoist. Igen. 3. At hun skal... Alt min opmærksomhed skal være hos hende. Ja. Skal jeg nævne 3 dårlige om dig for at gå og sige god? Ja. Altså nogle gange så kan han godt spille lidt for meget, altså spille for meget computer, ikke noget andet. Nogle gange så bruger han også lidt for meget tid på sin, altså ikke at jeg siger, at bruger alt hans tid overhovedet ikke, nej. Men altså nogle gange hvor jeg godt vil være sammen med ham, hvor han hellere vil lave noget andet. Og nogle dage så har han bare brug for et rum. Et rum, hvor jeg slet ikke må være. Et rum, hvor han bare slår sin telefon og bare siger, fuck dig, Sander. Jeg har lige brug for bare at være mig selv nu. Det er når jeg spiller computer. Og det er helt i orden, specielt når han spiller med en over for Jylland. Der kan han slet ikke lide mig. Martin. Gode nu. Hvad? De er gode nu. Hvad for nogle gode? Er der nogen? Hendes smil. Og hele hendes ansigt. Hendes væremåde at være sammen med mig på. Og... at hun bare er så selv. Okay. 3 gode ved Dennis, det er også, han bare er sig selv, og han er meget charmerende, bare i hans egen væremåde. 2, han er altid sød, han er altid kærlig, og så har vi været sammen i sådan snart 11 måneder, så er han ikke stoppet med at være mindre kærlig. Hvorfor skal du gemme dig bagved? Fordi du kan træde respekt. Og jo, så er også noget godt, det er, at han er bare dejlig og fantastisk, og det var så 2 ting, men det er det samme under en. Hvad vil synes om Sofie? Jeg har aldrig mødt Sofie, har aldrig hørt om Sofie. Ved ikke, hvor meget Dennis sidder om hende, men altså, hun virker jo, hendes profilbillede, så hun er rigtig sød. Når Dennis fortæller, hun synes, hvad han synes om hende, fordi at, ja. Skal vi have gang i en date der? Med Sofie Olsen? Ja, dig. Nej. Jo. Nej. Nå, desværre Sofie. Altså, du er flink nok. Ingen tvivl om det. Du er en rimelig god veninde. Jeg spørger Astrid Tinkerover, hvad vores første håndsindtryk var af hinanden. Altså, hvad kan man sige? Jeg mødte ham... Hende der kommer jeg ikke til at have noget som helst at gøre med. Hun er for lækker. Altså mit første indtryk af Dennis var, altså det er sjovt, du kunne have set ham før et eller andet sted virkelig. Det viste sig at være i Bonbonland. Og da han siger det, der kommer jeg til ham, at det var den fyr, som mig og min bedste veninde Annika havde gået og kigget på sådan episode i restaurant ude på Bonbonland en hel dag. Så på en måde havde jeg mødt ham før, men jeg synes bare, det var rigtig dejligt og fantastisk. Sabrina Koksberg spørger så, hvad kan I bedst lide ved hinanden? Hvad kan I bedst lide med mig? Dig. Nej. Dig i det hele. Okay, jeg kan også bedst lide dig. Kanon. Edith Brun Jensen spørger, hvad er det bedste, vi har oplevet sammen? Altså, der er rigtig mange ting, men i min verden, der er i hvert fald noget af det bedste. Jeg har faktisk 2 ting. Det håber jeg godt, du må sige. Så får du mit. Nej. Den bedste oplevelse, vi har haft sammen, synes jeg, 100%, det var lige før vi blev kærester over på sommerlejren. Der var vi til sådan noget afslutningskoncert med Alphabet. Og da Alphabet så
spiller Lovesea, altså den jeg har stået og snakket om hele aftenen, sjovt nok, men så står han så tæt op til mig og spørger om jeg vil være hans kæreste. Og da jeg så siger ja, så siger han, du ved godt alle de skøre, mærkelige, underlige ting, du kommer til at leve med, ikke? Og så sagde jo, det har jeg forstået. Bare på at jeg kendte dig i 2-3 dage, det er helt i orden. Udover det, så var der også lige vores halvårsdag, der var vi ude at spise, og vi havde det rigtig hyggeligt sammen. Ja. Den vil jeg faktisk også gøre, ja. Du er enig? Yes. Så fik jeg dine ting. Bajon. Så spørger Camilla Hansen. Hvis I har en høne og 4 pandekager, hvad farve er et får så? Altså et eller andet sted sådan lidt random. Men, det er da hvidt. Altså... Et får er altid hvidt. Så det er også hvidt den her gang. Men hvor smider mælke på? Skal vi ikke prøve det? Og smide mælke på, tror. Pink. Ja, lige på Pink, ja. Hårfarve. Ja. Pink. Ja. Pink, yes. Camilla, det bliver pink. Yes. Yeah. Så spørger jeg Bertel Maria. Jeres bedste minde sammen, det er lidt det samme som det bedste vi har oplevet sammen. Så ja. Det er de samme ting. Hvad I synes om Bertel Maria? Altså, jeg ved ikke, om du kender hende overhovedet. Nix. Men Not at all. altså, jeg kender lidt fra flere sider. Hendes profilbillede er en, der kysser. Og Kasper. Tillykke. Han hedder Patrick Nikolajsen, tror jeg nok. Nikolajsen. Yes. Men jeg ved bare, at ja, Alberte, du er skøn. Vi har godt nok ikke snakket så meget sammen, sådan været sammen eller noget. Men vi har skrevet en del med dig, og når jeg møder dig, så er du også rigtig flink. Så ja, du er rigtig dejlig. Den har vi svaret på. Hvor vi mødte hinanden første gang, det har vi svaret på op ved Sofies spørgsmål. Men hvis vi har det igen, vi mødtes på Barnets Lejr 2013. Hinandens udseende fra 1 til 10. 10. 10. Du er da overlægger. Hvad siger jeg? Hvad sagde du, 11 måneder? Også efter 11 måneder. Er du sikker? Ja, 100. Okay. Dennis' udseende fra 1 til 10. Har han overhovedet udseende? Shit, nikker. Nej, jeg vil sige en 9'er. Fordi jeg synes, at han er rigtig, rigtig, rigtig lækker. Men der begyndte som, at jeg havde en bøjle på. Og det synes jeg var herresødt, ikke? Jeg nåede for den af, og nu det var sådan lidt mærkeligt. Og det fjernede det søde fra hans ansigt. Smil! Ja. Det er en klovn med den bøjle. Du skriver hinanden med 3 år, skat. Det er også Albert Maria, der spørger det. Altså, de der tillægsord, ikke også? Dem er der mange af. Kun 3. Dejlig, vidunderlig og alt. Okay. Du må ikke tage de samme. Nej. Altså, jeg havde faktisk en lille fight her den dag med at beskrive nogle fleste tillægsord. Så nu siger jeg fantastisk. Ja. Min. Ja. Og Okay. dejlig. Nej, sagde jeg ikke det? Nå, okay. Syng. Ja. Ja. Så spørger Mads Flint Hvid Hansen. Hvis I fik at vide, at I kun havde 1 dag tilbage at leve i, hvad ville I så allerførst tænke på, og hvad ville det sidste være, I ville gøre sammen, inden I døde? Ja. Yeah. Altså, for det første, hvis jeg ved, at ja, hvad vil vi gøre, skat? Så det er der sidste. Ej, det er for privat, vi tager noget andet. Nej. Jo. Jeg ville, hvis vi kun havde 1 dag tilbage, så ville jeg tage dig med. Hvis I ved, at I kun havde 1 dag tilbage at leve i. Ja, hvis I kun havde 1 dag tilbage, hvad ville I så allerførst tænke på? Hvad ville vi allerførst tænke på? Det er som spørgsmål. Shit, jeg må hellere give hende den perfekte dag. Så hæv alle mine penge. Rejs til et eller andet varmt sted. Og se solnedgangen gå ned. Med dig i hånden. Altså, jeg ville det samme bare med det, han sagde. Altså sådan, så jeg ligesom bare var pigen, der gennemlevede det der. Og hvad ville det sidste være, I ville gøre sammen, inden I døde? Stå tæt og kysse dig. Er du sikker? Mens solen går ned over stranden. Det skal jeg være. Ja. Yeah. Så spørger Marie Velling, hvorfor elsker I hinanden? Hvordan kan man ikke? Altså, jeg tænker også, det kan godt være, at Dennis han skulle være sådan lidt mærkelig nogle gange, og man kan godt blive virkelig hysterisk på ham nogle gange, fordi at nogle gange så spiller han bare virkelig bare dum, og så er han bare dum. For eksempel sådan noget gør det der, jeg bliver så sur på ham, ikke? Men altså, vi elsker hinanden alligevel, fordi at, ja, det er bare, hvorfor vi elsker hinanden. Det var bare kærlighed ved første blik, ikke? Ikke ligesom en af Victoren. Synes I selv, I er lækre? Altså, det er lidt et ego-spørgsmål, men jeg vil sige, før der kunne jeg ikke så godt se, at jeg selv var lækker, men efter du gør noget som Dennis, så ved jeg, at jeg er lækker. Du er overlækker. Men der skal synes det selv, du er lækker.
Når jeg gider at gøre noget ud af mig selv, og jeg ikke har hår siden af helvedes til, og jeg tager mit suit på, mit yndlingstøj, så føler jeg mig lidt. Det er godt. Så spørger Frederik Ingtorp, en fælles ven, han er faktisk meget nice. Hvis 47 havenisser havde udset sig et offer i form af en skumgummifigur, hvad ville I så spise til jeres romantiske skovtur? Altså, jeg regner med, bare svare på den sidste del af spørgsmålet, ikke? Altså, hvis jeg så 47 havenisser, så tror jeg, jeg ville tage et stort fedt baseballbat og tænke, det er munter have, eller den munter have. Ikke den munter køkken, det er munter have. Det kunne være fedt. Har du ikke lyst til at købe 47 havenisser? Hvad vil du spise til vores romantiske Nå, det var det. Det er en fucking ho. Jeg tror, jeg ville finde nogle jordbær og måske lidt chokolade. Og ellers... Kan jeg da bare lige ingredienser nu, og ellers hvad Sandra nu ellers lige kan lide. Alle sine yndlingsting. Altså, jeg vil nok sørge for at købe nogle chips og noget, altså faktisk nogle chips til Dennis. Og så noget dip her. Og så det her saftevand er lyserødt, fordi det er meget Dennis' yndlingsting. Og det spiser vi rigtig tit, når vi er sammen. Det er også derfor, vi blev sådan lidt halvfede her på det sidste. Ja. Og så spørger Sofie Katinka Christensen, en totalt dejlig pige, der for det første er nyforelsket. Vi ønsker hende lige tillykke her på bloggen af. Kender jeg. Det er Sofie, hende der den høje fra skolen af. Nå! Hende der Oliver. Tillykke! Tillykke, Sofie. Håber, I får et rigtig langt liv sammen, og I ender med at blive så meget Dennis. Altså, jeg er selvfølgelig lige så meget Dennis, vi er stadig nyforelskede. Men Sofie, hun spørger, hvis en af jer nu havde brækket den ene fod og blev fuldt af et næbdyr med rabies, ville den anden af jer så tage i kamp op mod næbdyr? Selvfølgelig vil jeg det. Jeg vil gøre alt for at redde min kæreste. Jeg ved, hvad jeg vil gøre. Jeg vil tæmme de 47 havenæsser og få dem til at angribe næbdyret. Og så derefter vil jeg tage et baseballbat og drikke de sidste 10 havenæsser. Hvorfor lige 10? Det ved jeg. Okay. Nå, det var vores Askers video. Håber I så med, og jeg håber at I vil se den i... Altså, nej, ikke se den igen, men jeg håber I vil se den. Og så håber jeg, at I vil like og dele vores blog, så vi kan få flere likes. Eller ikke flere likes, men flere følgere. Fordi vi har et dejligt forhold, og vi vil gerne dele det med jer andre. Hold nu op med det. Hej hej.